Hallo, her er Jay Serrano, og velkommen til endnu et afsnit af ARK Survival Evolved. Prøv lige at se vores lille bitte starterhytte her. Den er ikke så lille mere. Der er sket en hel masse siden sidst. Jeg har også fået downloadet min Pterodon og min Dodigerus, sådan så jeg kan farme lidt sten og alt muligt. Men prøv lige at se hytten her. Den er super, super awesome. I skal næsten også lige prøve at se den indvendigt lige om lidt. Men prøv lige at se her. Jeg har fået lavet autotorches, som jeg kan hænge udvendigt, og det hele er blevet opgraderet til sten og med skråttag og det hele. Jeg er mega glad for det her build her. Det er nok et af de bedste build, jeg har haft indtil videre. Vi er jo blevet enige om her på serveren, at vi har hver vores tribe nu, så jeg er i den tribe, der hedder The Slackers Reborn, altså den samme tribe, eller den har samme navn, som vores server hedder. Prøv lige at se alt det her i midten her, det er den plads, som min allerførste lille starterhylde, den fyldte, inden jeg valgte at opgradere den til alt det her. Taget, det ser en lille smule weird ud herinde, men et eller andet sted, synes jeg faktisk, det er meget fedt alligevel. Det er sådan den eneste måde, jeg kunne lave det der skråvæg på. Så der er autotorches deroppe, som tænder og slukker selv, når det bliver lyst og når det bliver mørkt. Det må jeg lige undskylde. Men prøv lige at se her, det er super, super fedt, og der er plads herinde. Jeg håber lidt, at der er plads nok. Det ved jeg slet ikke endnu, for jeg er ikke begyndt at bygge skabe og sådan noget endnu. Jeg skal lige prøve at se her min smitty. Ja, der har bare noget flak armor, som jeg lige har bygget her. Jeg skal lige have taget på. Flak armor. Aldrig mere hide armor. Sådan der. Mega awesome. Nu er jeg også opgraderet. Nu er jeg i hvert fald klar til at gå i krig her. Var der ikke noget mere? Jeg lige smide det her ind og bevare det herinde. Sådan der. Men prøv lige at se. Jeg ved ikke, hvad I synes om den her hytte mere, men jeg er i hvert fald super, super tilfreds med den. Jeg tror, det bliver det bedste build nogensinde. Men jeg har lidt planer for i dag. Jeg skal have bygget en fabricator, sådan så jeg kan komme videre med noget byggeri her. I starten med at se, hvad den kræver. Den kræver cementing paste, eller cementing paste, spark powder, krystal og olie. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har alle tingene. Cementing paste har jeg, og spark powder. Jeg tror, jeg mangler lidt materialer endnu, før jeg kan bygge den. Nu kan jeg bare smide det her ind, og så kigge, hvad jeg mangler. Nu har jeg cementing paste nok. Nu mangler jeg spark powder, krystal og olie. Havde jeg ikke noget af det med? Lidt krystal. Det var ikke ret meget. Var det nok? Jeg kan smide det ind her. Håber det var nok. Hvor var den henne? Der. Ah, det var det ikke. Jeg mangler stadigvæk krystal, så det vil sige, at jeg skal faktisk over på Dødninghovedøen derovre for at skaffe noget mere krystal. Det kan jeg så lige starte med at gøre. Der er lige et lille stykke vej derovre. Jeg kan lige tage min turtle her, og så kan jeg flyve herover. For lige at se her, alle mine materialer, alt hvad jeg skal bruge af krystal, obsidium og metal og sådan noget, det har jeg lige herover på den her ø her, og det er super, super fedt. Vi flyver over. Der er faktisk ikke særlig langt, og det er rigtig, rigtig lækkert. Jeg troede, jeg havde langt til materialer. Det har jeg også i forhold til den gamle base. Der havde jeg da sådan set lige ude foran den base, jeg havde i sæson 2. Der var det jo lige ved siden af min base. Men det er det så ikke her. Der skal jeg lige ud og flyve lidt. Håber jeg ikke, at der er nogen mærkelige dyr her i nærheden. Der plejer at være slanger og alt muligt herovre. Jeg kan umiddelbart ikke lige se nogen lige her. Der plejer at være slanger og skorpioner og alt muligt lækkert herovre. Vi tager chancen at lande her. Åh, så der røg ind ned der. Så, krystal. Åh, jeg tror lige, den kun gav sten. Det var 3 krystal, det var ikke særlig meget. Jeg ved ikke engang, hvor mange jeg skal bruge til at obsidium. Det lader jeg lige være til at starte med. Jeg satser lige på bare at få noget krystal. Det er nok det vigtigste. Sådan der. Åh, jeg er ikke særlig højt level endnu, så jeg tør ikke rigtig rende rundt hårdt endnu. Jeg varmer bare lige lidt krystal her, og så tror jeg, at jeg vil sige, det var det, når jeg lige har taget det sidste her. Jeg skal ikke have særlig meget. Jeg skal bare lige i hvert fald kunne bygge min fabricator. Se. Væk. Sådan der. Lige smide stenene væk. Så tror jeg, jeg beholder mit krystal. Jeg skal også op og have noget olie. Det er virkelig ikke, hvor jeg skal have nu. Jeg ved, der er olie op på op på den der lavaø, der er. Men mener ikke, der er olie heroppe, eller det? Lige prøve at tjekke en gang på toppen her. Jeg kan ikke huske det. Det er langt siden, jeg har været her. Er der olie heroppe? Nej, det er der ikke. Der er masser af klamme dyr, som jeg ikke gider slås med. Åh, prøv at se den der! Det er en af de nye, det der, der spytter. Åh, sådan en vil jeg gerne have. Tror jeg lige, jeg venter. Hov. Åh, det er en gal. Tror jeg lige, jeg venter. Jeg flyver ud og finder noget olie, og så er jeg tilbage om et øjeblik. Så jeg har fundet olie. Det er et rimelig nederen sted. Nu skal jeg lige vise jer, hvorfor. Lige om et øjeblik. Hvor det her, den her sten her. Nu. Sådan der. Jeg stresser lige lidt. Prøv lige at se her.
Lige over på den anden side af det her, der render der en rigs rundt. Den så jeg godt, der landet. Men den er i gang med at slås med en Arden Tavis lige øjeblikket, så jeg tror lige, at jeg tager chancen og farmer de her seniormålige. Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg skulle bruge, men jeg tror godt, jeg kan få nok af dem her. Så det giver... Jeg tror, det giver sådan okay, de her... Jeg er lidt nervøs for, at den der rigs, den måske bliver færdig med, der er den Tavis, og så den kommer efter mig. Det synes jeg ikke er særlig sjovt. Ej, den er stadigvæk i gang. Den render bare rundt i cirkler. Fedt. Men altså, kan jeg ikke lige tage den her også, tænker jeg? Sådan der. Jeg tror lige, jeg kan nå at snuppe den her også. Jeg ved også, at både ulve og alt muligt spændende heroppe, og det er jeg slet ikke gider til at slås for. Og det gør, at det er piskoldt, så jeg dør nok også af kulde på et tidspunkt. Nå, nu kommer der den Tavis. Er den efter mig? Nej, jeg tror ikke, den var. Jeg tror bare, den snakker af for den der ræks der. Men se, nu har jeg i hvert fald... Okay, jeg fik der alligevel 104 olie. Så det er sådan set fint nok. Jeg tror, det er okay til det, jeg skal bygge lige nu. Det er nok til fabrikateren, tror jeg. Og tjek det her område. Jeg havde faktisk overvejet, om jeg også skulle bygge en lille base heroppe i de kolde områder også. Det kunne være super, super fedt. Men jeg ved sgu ikke, hvad det lige... Jeg tror, jeg får svært ved at klare mig heroppe. Men mit største problem ved at bygge herop, det er nok, at der er så koldt, som der er. Ellers så kunne det faktisk være super fedt at have en base op, fordi der er alle mulige ressourcer, som jeg ikke har hjemme på min egen base, eller lige nærheden af min egen base. Og så er der alle de vilde dyr selvfølgelig. Det er jo heroppe alle de fede dyr, de spawner. Fede dyr. Det lyder måske lidt forkert, at det er de fede dyr, der spawner heroppe. Det var ikke noget negativt. Undskyld dyr, jeg kalder jer ikke fede. Men det er jo heroppe, der er næsehorn, og der er mammut, der er muligt lækkert. Så det kunne også være en mulighed, at I skulle bygge sådan en lille jagthytte op, ligesom jeg havde i sæson 1. Er det dernede? Nå, så det ligner lidt eller andet mærkeligt. Det så ud som om der var olie hernede, det var der ikke. Der er ikke mere heroppe. Der burde være noget olie i nærheden. Det er der så tydeligvis ikke lige her. Jeg troede faktisk, der var mere olie. Så jeg stikker tilbage mod min lille bitte ø derude med det, jeg har. Det må være rigeligt, tænker jeg. Og måske det lige for lyset der. Det er lidt sjovt, det har jeg lagt mærke til, når man kommer op fra alt det lyse område der, og så flyver ud. Eller op fra det mørke område og flyver ud i det lyse område. Så er det ligesom om lyset det sådan lige pludselig skifter, så bliver tændt en kontakt. Det er sådan lidt dumt. Og flyve den her vej her. For det. Og jeg skal lige vise jer en anden ting her. Der var faktisk en anden ø, jeg havde kigget på til at starte med, inden jeg besluttede mig for, at det skulle være den der øde ø der. Så jeg tænkte på at bygge på den her ø hernede. Nu skal jeg lige vise jer, hvorfor det var, jeg ikke gjorde det. For at se, der er nemlig slanger og alt muligt over det hele. Så den her ø, den skal jeg i hvert fald ikke bygge på. Så jeg lige prøver at lande her. Er der ikke slanger lige her? Jeg mente, der var slanger lige her. Der er i hvert fald slanger over på den anden side, men jeg skal have lidt stamina her. Der er spawner slanger på den her ø i hvert fald, og det er bare slet ikke en ø, jeg skal bygge på. Jeg ved godt, det lyder lidt kyllingagtigt, men jeg synes, det er super fint med min ø derude, hvor der ikke spawner noget som helst. Det er jeg ganske godt tilfreds med. For et eller andet sted, så synes jeg også, det er super fint, at mine dyr, de bare kan stå i fred og ro, uden jeg behøver at hegne dem ind, når endelig får spawnet nogle af mine dyr ind. Jeg behøver ikke engang at sætte hegn op, og jeg behøver ikke de der planter, der skyder på alle de andre dyr. Vi har jo PvP, eller vi har PvE her på serveren med Tribe Warfare i stedet for, så der er jo heller ikke rigtig de store chancer for, at der er nogen, der angriber mig herude. Det ved jeg ikke lige. Det tror jeg i hvert fald ikke kan lade sig gøre. Se, den er også bare super fint, den her ø her. Det tror jeg bliver et rigtig, rigtig godt sted. Jeg er i hvert fald, jeg bliver ved med at sige det, men jeg er rigtig godt tilfreds med min valg med at bygge herude. Det er pissehyggeligt at bygge på en ø, synes jeg. Se, hvor fed basen den ser ud herfra. Mega blade. Mega, mega blade. Sådan der. Nu er jeg lidt spændt på at se, om jeg har materialer nok til at bygge den der fabricator. Det tror jeg faktisk, jeg har. Ellers må jeg lige flyve en tur mere, men det tror jeg ikke bliver nødvendigt. Jeg skal lige have smidt mine ting ind i... Smidt ind her, og så skal jeg faktisk lige have brygget noget mere charcoal, fordi jeg skal have lavet ammunition også på et tidspunkt, hvor jeg skal have lavet en longneck rifle selvfølgelig. Så jeg skal lige have smidt noget træ til at koge i, hvad hedder det, min bålplads her. Jeg har ikke sådan rigtig tænkt over indretningen endnu, også derfor mine ting bare lige står sådan en klump her i midten. Jeg ved godt, det er lidt dumt. Men de står bare her, hvor at de står her, hvor jeg havde min lille hytte til at starte med. Se, fabrikater. Hvad mangler der? Spark powder. Shit. Der er ikke spark powder. Jeg har i hvert fald sten. Jeg skal også bruge flint. Der er flint her i. Ikke en skid. Christ, mand. Nå, det vil sige, jeg skal lige... Jeg synes, jeg havde flint. Der var der flint. Masser af flint.
Jeg håber bare lige, det er nok. Jeg ved ikke engang, hvor meget jeg kan bygge ud af det her. Okay, det burde være rigeligt, det her. Lige den her store tøf her. Sådan der. Det er vist også det eneste. Så får jeg en fabricator, mand. En fabricator, den kan jeg i hvert fald bruge. Jeg ved godt, lige til at starte, man kan ikke rigtig bruge den til særlig meget. Jeg kan bygge... jeg ved ikke, at bygge electronics, så jeg kan bygge bolig mere og sådan noget. Men det er også en god start. Det har jeg i hvert fald behov for. Tag dem sådan der. Smid dem her ind i. Super. Sådan. Prøv at se. Fabricator. Good to go. Play. Og så bygger den bare. Sådan. Der er stadigvæk materialer til års. Og det er jo rigtig lækkert. Et stykke fabricator. Så skal jeg bare lige have placeret den et eller andet sted. Jeg kan lige hive det der olie ud. Sådan der. Jeg skal også bygge noget benzin på et tidspunkt. Det vil sige, at jeg skal have noget skin. Over i den her. Og jeg havde spark powder her selvfølgelig. Jeg har selvfølgelig også brugt den. Det er lige meget. Jeg bruger spark powder i dem her, fordi det er noget med, at spark powder, de holder et minut i dem her i forhold til træ, som kun holder et halvt minut, så jeg får faktisk lidt mere ud af det. Hvis jeg havde haft anglergill lige i øjeblikket, det man får, fordi det er fisk med lys i ude i vandet, så kunne det have holdt i 4 minutter, tror jeg det er, det holder i. Så jeg skal i hvert fald have fabricatoren hernede. Så er det spørgsmål, hvor jeg skal stille den. Jeg havde faktisk lidt planer om, at jeg ved sgu ikke, om jeg skal stille den hernede. Jeg skal have lavet sådan et crafting-hjørne, hvor jeg har min fabricator, hvor jeg har min smitte og sådan noget. Men jeg skal også have vand ind derudefra. Så måske mit cooker-hjørne skal være her, hvor jeg skal sætte min cooker på et tidspunkt. Det var måske også en plan. Det tror jeg faktisk, det bliver. Så det skal ikke være her. Så må det være hernede i det her hjørne her. Det er måske også passende, eller skal det være her? Eller hernede? Og jeg kan aldrig bestemme mig. Det er også sådan lidt vigtigt, at jeg ikke bare lige sætter den et eller andet sted, fordi man kan jo ikke samle den op. Jeg tror bare, det bliver her. Hvis jeg nu sætter den her, blokerer den så vinduet helt vildt, eller hvad? Jeg kan prøve at se her i K-mode. Det er næsten ikke til at se. Jeg er ikke vant til at bygge i K-mode, men jeg kan godt se fordelen i det. Jeg ved bare ikke, hvorfor jeg aldrig har gjort det. Er den alignet med væggen, eller hvad? Hvad er det, den står fast i her? Ikke skide nøje, det var måske væggen. Ej, den blokerer ikke helt fra vinduet, tror jeg ikke alligevel. Der er sådan lidt luft igennem, så det her, det er måske et udmærket sted. Er det her? Så det er ikke lige ud? Sådan nogenlunde lige. Jeg skal ikke gå ud igennem væggen i hvert fald. Lad os se, om jeg ikke lige kan få den til at ramme. Tingene må gerne stå lige i ark. Det er et helvede at bygge i ark, men... Hvis man kan få det til at stå lige, så ser det faktisk udmærket ud. Lykkes det ikke meget godt, det der? Det er ikke nogen lige. Åh, det bliver da snorlige. Super blæret, mand. Awesome, så har vi en fabricator. Nu skete det der med lys igen. Det er altså vildt åndssvagt, den gør det. Det forstår jeg ikke helt. Så mærkeligt ud. Fedt. Nu har vi i hvert fald en fabricator, og så skal der bare smides benzin i, selvfølgelig. Så herover kunne jeg have... Jeg tror, jeg skal have bygget nogle flere af de der smitte. Jeg skal have sat dem over i hjørnet på et tidspunkt. Gasoline. Ind med det. Så er der brændstof på den. Sådan. Så jeg skal bygge alle de her ting. Jeg kan bygge flashlights til, når jeg får bygget en gun. Alt muligt. Det er bare super fedt. Og det her, det bygger bare stadigvæk. Det skal stadigvæk have lov til at bygge noget gasoline. Man kan aldrig få benzin nok. På et eller andet tidspunkt får jeg også brug for en generator, for jeg skal have skiftet mit køleskab herud med et elektrisk køleskab. Men det må lige blive lidt senere. Jeg har noget mere kød ud her. Sådan der. Spis noget af det. Så ikke dør sult. Det dur jo ikke. Sådan der. Så fik jeg bygget lidt i dag også. Det er super fedt. Og den brygger stadigvæk benzin. Det er bare ligesom det skal være. Man kan aldrig få benzin nok. Sådan der. Og se, jeg havde faktisk lidt tænkt mig, at der skulle stå nogle forges her i hjørnet, og så en smitte her i midten måske. Hvis jeg, der kunne være måske 3 forges i hjørnet, og så min smitte, og så ved jeg sgu ikke rigtigt. Det hernede kunne måske være sådan et hjørne, hvor jeg har køkken og sådan noget. Det er også værd, at jeg skal have sat nogle skillevægge op på et eller andet tidspunkt. Men alt det der med indretning, det er det, jeg synes, der er det fedeste jakke at bygge og indrette. Det er selvfølgelig også super fedt at komme ud og tæmme nogle dyr, men ja, det ved jeg sgu ikke. Jo, det er også fedt. Ark, det er generelt bare et fedt spil. Jeg kan godt lide Ark. Det vil jeg ikke lægge skjul på. Sådan der. Prøv at se, jeg har nemlig tænkt mig også her. Hvis jeg nu kan få udviden her bag i, der skal også være noget sove, altså et sted jo. Jeg kan ikke komme ind den vej der. Det var lidt nederen. Jeg måske i virkeligheden baseret det her lidt åndssvagt, for jeg kunne godt tænke mig et sove, altså et sted. Jeg ved ikke, hvor det skal være. Det må jeg sgu lige prøve at finde ud af.
Sådan der. Det var alt, hvad jeg havde at vise fra Ark Survival Evolved for den her gang. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med. Jeg synes i hvert fald, det er mega hyggeligt at lave de her videoer her. Husk at like min video, hvis I kan lide dem, og subscribe til min kanal. Og så må jeg også rigtig gerne kommentere mine videoer, fordi det synes jeg nemlig er mega fedt, når jeg gør det. Tak for den her gang, og vi ses bare i næste afsnit. Hej hej!